Velkommen til Beer Stories fra Beer Story Brew House og endnu et øl eksperiment. Den her gang er det ikke mig selv, der har lavet eksperimentet. Det er en del af den kampagne, som Craft Collective de laver, der hedder Opdag Øl. Som laves i samarbejde med danske ølentusiaster. Hvor tre forskellige bryggerier har lavet den samme øl, men med forskellige gær. Og øh, det skal vi smage på. Ja, det er en dejlig øl. Jeg kan virkelig anbefale, at, man, øh, at man, øh, man prøver at smage de her. Hvis man er en lille bitte smule interesseret i øl, og, og, hvad, ja, man pludselig ikke engang være interesseret i processen. Det er bare spændende at smage i princippet den samme øl med de her tre forskellige gærtyper her. Og, øh, og, det man egentlig får ud af det, det er jo, at man, man, får, man, lærer en lille smule mere om de her historiske øl. Sæson, det er jo også en meget historisk øl, som vi har fra, fra, fra Belgien og fra Frankrig af, som, øh, som de har brugt i rigtig, rigtig mange år dernede, og det er en klassisk stilart. Pilsen er også en klassisk stilart. Så lære lidt mere af baggrunden og forstå, hvad det er, der gør øllet til det, det egentlig er. Og det er gæren. Man kan sige, at bryggeren laver opskriften, sætter tingene sammen. Øhm, selvfølgelig er det rigtig meget et proces, der er super, super vigtigt. Men det er gæren, der laver øllen. Og det kan man virkelig smage her. Og så er det bare fantastisk sommerøl. Så ja, der er jo ikke meget andet at sige, end at sige skål derude.